Jeg hedder Jakob. Jeg var til foredrag med Lars A.B. om fucking klik-begrebet for et par uger siden. Og der lavede jeg en ballonhund til Lars. Og han sagde, det der, det er bare nice. Du kan ikke lave en video og sætte det på hjemmesiden. Og hvis I prøver at kigge her, så kan I se, vi er til en kongres, min kæreste og jeg, hvor der er en frygtelig masse mennesker, der får meget ud af at lave ballondyr og ballonfigurer. Så jeg vil prøve at demonstrere, hvordan man kan lave en ballonhund. Noget af det gode ved at kunne lave ballondyr, det er, at de fylder ingenting i tasken. Og så snart man lige hiver pumpen frem, så kan man ikke bare fylde et lille barns hænder med en lille hund. En lille papegøje, et stykke legetøj. Man kan også efterlade både et smil og et lille varmt hjerte. Så de er helt perfekte til at være fucking flinke. Ballongerne, dem kan I finde i jeres brus eller Føtex måske. Kig over, hvordan hvor de har flag og andet til at pynte op med. Og det vi starter med, det er, at vi laver en lille snude. Og der drejer jeg rundt. Så laver jeg to ører. Øre 1. Øre 2. Og så låser jeg ørerne. Jeg kan lige at dreje her. Et par gange. Og så har vi allerede en sød lille hund. Og den, ja, den er helt perfekt at starte med, fordi det er det samme trin, vi gør til ører, til forben og til bagben. Så der er simpelthen træning lagt ind. Det er fucking fedt, at den fandt på ballonhunden. Så laver vi en lille hals, og der skal I lade være med at tænke på, at I faktisk smider halsen om på en lille ballonhund. For så får jeg i hvert fald fugt i øjenkroget. Forben 1, forben 2, og ligesom før, op her, og vride rundt for at låse. Så har vi forben, og så kan I selv bestemme nu, skal det være en meget, meget lang gravhund, eller skal det være en hund, der får en ordentlig lang hale. Vi går efter en mellemting her, og igen, 1, 2, og 3, og dermed har vi to bagben. Samler dem, og låser dem fast. Og så har vi faktisk allerede hunden. Og det vigtigste ved en hund, som man kan se, den er glad, det er, at den har en lille hale eller over med. Det gør vi lige sådan her. Glimmer og suger. Og så har vi en hund. Tak til Lars A.P. Jeg håber, I får fornøjelse ud af det. Go, go, fucking please.